følte den lige så stille og roligt. Jeg har sagt, at han fik en is, hvis han kunne fange den. Okay, den der, den sender du så fucking meget til mig, når jeg kommer hjem, men jeg kan godt sige dig. Nå nej, hallo, har du indslæbt din computer hernede? Ja. Ah, den er på din mave, super. Så slår du der på maven, slå den på maven. Ja. Ej, ja, så giver ham lige panden væk fra det. Bag dig! Så stopper han lige pludselig. Nå, okay. Kast dig ned. De andre, de kaster sig efter den alvor. På din mave! Slå mig lige i hovedet, mand. Den er op på dit hår! Prøv lige at se, hvor langt han kan løbe, før han kan kolde. Løb, tykke. Nej, jeg har set ned på røven hende dame dernede. Helt seriøst, sæt ned på røven hende dame. Nej. Er det din far? Jeg har den der helt længe. Hvor fanden er han henne? Tror jeg. Han løb, vi skulle have ladt ham på røven.